Og det næste, der skal til, noget farve. Jeg bruger Tamiya Surface Primer, og så efterfølgende så bliver det en bred blanding af forskellige farver. Og de bliver malet, det man kalder vådt i vådt. Så de bliver forsyndet rigtig godt, men også malet på. Og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Men i første omgang, Surface Primeren. Og den skal altså have lov til at tørre godt op, så den giver jeg gerne stadig mellem 12 og 24 timer til at tørre. Så nu vil jeg få den gå udenfor, og så vil jeg få den malet op. Så. Sørg for at få den godt rystet igennem. Så er væggen sådan set tør, og hvis man kigger efter, så kan man faktisk også stadigvæk se de ridser, jeg lavede, så der skal nok blive nogle fine afmærkninger. Det lykkedes så nogenlunde på bagsiden at lige få en basiscoat, men det er jo heller ikke så meget. Det er 1,5 cm eller noget af den stil, der skal rent faktisk skal bruges, så det er ikke så slemt. Men nu skal vi så i gang med resten af malingen. Og jeg har taget lidt forskellige farver. Der er noget alt sammen fra Vallejo. Der er en Concrete. En 7131 Concrete. Og jeg har taget en 7132 Aged White. Jeg har taget en 71045 cementgrå. Jeg har taget en 71296 USA AF Light Grey. Så har jeg taget en 70989 Sky Grey. Og jeg har taget en 70884 Stone Grey. Og en 71119 White Grey. Må vi se, om vi får brug for dem alle sammen. Og så har jeg taget en 71130 Orange Rust. Men det bliver ikke før til sidst, den måske bliver brugt. Jeg garanterer ikke for, at alle farverne bliver brugt, så det er sådan lidt, hvad føler jeg for, når jeg maler den. Men maling, det er noget, der sviner lidt, så vi snupper lige et nummer af den lokale avis. Og tager et par sider her. Så er der noget at male på. Og lidt at støtte op af, fordi det vi gerne skal have, det er at udnytte lidt af tyngdekraften, så selvom malingen løber nedad, så er det faktisk slet ikke så ringe. Og så en god pensel, og jeg har faktisk valgt at tage en, der er forholdsvis stor. Det er en størrelse 7. Og så skal jeg lige have, det er lige den sidste ting, jeg lige mangler, før jeg kan gå i gang.
et lille bæger til vand, fordi jeg skal bruge rigtig meget vand. Og det er en god muffinform. De fås billigt. Og et ganske almindeligt postevand. Fordi jeg skal male Voldivod. Så jeg også gerne for lige at have noget papir. Og sidst men ikke mindst en palet til at have alle farverne i, når vi skal bruge det. Godt. Det første jeg gør, nu tænker jeg, at jeg starter fra den ene ende. Så må vi se, hvordan det ender ud. Jeg starter nede i den ende hernede, hvor I ikke rigtig kan se. Nej, ved I hvad? Jeg tror simpelthen, jeg starter inde midt på. Så det allerførste, jeg gør, det er gør den godt våd. Problemet er lidt, at den her overflade, den er faktisk lidt afvisende over for vand. Så i takt med, at vi får noget farve på, så skal det nok gå bedre. Men godt med vand på. Så kan vi rykke en lille smule ind. Og så tror jeg faktisk, jeg starter lidt mørkt. Med concrete. Jeg ved, jeg har også en, der hedder cement et sted. Det kan være, jeg kan finde den. Ellers så nøjes jeg med den cementgrå i stedet for. Godt med vand. Og det vigtige her, det er faktisk at få fortyndet farven. Så det bliver mere en wash. Fordi når vi så kommer det på, så skulle det gerne begynde at løbe. Og fordi det er fortyndet, og det er en wash, jamen så løber det i virkeligheden af. Langt det største, og så bliver der efterladt en lille smule pigment. Så på med vand, og så bare derudad. Som man kan se, så er der rigtig meget, der løber af hernede i bunden. Og det er derfor, at det er en god ting at have noget, der kan opsamle vandet, fordi det her, det sviner. Og allerede nu kan man måske se, at farven den lægger sig ikke 100%, men i virkeligheden lægger mere end et lag på. Og det hele, det bliver ikke 100% ens, og det er heller ikke meningen.
For der vil være naturlige varianter og variants. Og se bare det, jeg lægger malingen på, specielt her, hvor der i forvejen ligger farver, jamen så løber det helt af sig selv. Man kan faktisk bruge penslen til at fjerne det farve, hvis der er lidt for meget, der er sammensat nede i bunden. Og det er faktisk en god måde at bruge penslen til at suge overskydende farve op med. Man kan se, nu er den ikke helt grå længere, men fået et lidt brunligt skær. Det skal vi nok få ødelagt. Ødelagt på en god måde. Hvis man ser ordentligt efter, så kan man faktisk allerede begynde at se, hvordan farven den lægger sig i rillerne. Så nu skal det have lov til at tørre, og derefter så kan vi gå videre til næste farve. Nu har det fået lov til at tørre lidt, men jeg tror sådan set, at jeg tror godt, vi kan gå videre og så tage den cementgrå 71.045 cementgrå. Igen laver en wash af den, og som altid husk at ryste din maling godt. De har det tendens til at gemme alt pigmentet nede i bunden. Blander lidt vand i penslen. Og det gode ved at male på den her måde, det er, at penslen den er nærmest altid ren. Vi giver lidt vand igen. Og det kan godt være noget af det underliggende. Nogle af de første farver, stille og roligt måske bliver opløst en lille smule. Det er ikke nødvendigvis et problem. Det kommer bare til at give noget spil. Og man kan se, hvordan det bare løber nedad. Det øjeblik, at der bliver dappet på. På med vand. Masser af vand.
hvis man kigger efter, så kan man jo se, at malingen stille og roligt løber nedad. Og dermed er med til at skabe det unikke mønster, der bliver ved at male på den her måde. Og det giver en god blanding af farverne, synes jeg i hvert fald. Og det gode det er, hvis ikke der er farve nok, så kan den bare få en tur til. Giver lige en tur ned af opstanderne. De skal jo heller ikke snydes. Så mangler der bare lige de sidste 2 hernede, eller 3 felter til at starte med. I starten. De skal selvfølgelig også have. Og jeg har snydt lidt her, fordi jeg har faktisk ikke givet det ret lang tid til at tørre. Der har måske været tørretid på 5 minutter. Så er det sådan set bare at lade den farve trække lidt igennem. Lige nu der fjerner jeg noget af alt det overskydende, der løber helt ned i bunden. Og så tænker jeg, at det kan bruges inde i hjørnerne. Fordi typisk så løber tingene ikke rigtig ind i hjørnerne. Og det bør jo være lidt synd, fordi så bliver det jo bare nogle grå kanter. Det gider vi ikke. Der skal være farve på det hele. Igen. Få lige rense penslen af. Et tip jeg har hørt. Isopropyl. Selvom det her det er en akrylmaling, så kan der faktisk være god idé i at rense sine pensler fra tid til anden i noget propyl. Fordi det er med til at opløse malingen. Eller i hvert fald trække den godt ud. Og er der noget, man generelt ikke skal blande med akrylmaling, i hvert fald at laves, så er det isopropylalkohol. Det vil simpelthen opløse malingen. Bruger man derimod fra Tamiya, så kan der være en forslag eller en fordel i at fortynde med isopropylalkohol. Jeg har ikke selv prøvet det. Jeg bruger ikke ret meget Tamiya. Det eneste Tamiya jeg umiddelbart bruger, ja, det var jo så Surface Primeren. Det er til gengæld også godt tilfreds med. Men lad os give det lidt tørtid, og så må vi se, hvordan det så kommer til at se ud. Mens vi venter på det tørre, så kan man jo se, at selvom der faktisk til at starte med var rigtig meget farve i det maling, der kom på, stille og roligt, så forsvinder det faktisk lidt. Så det kan sagtens være, at det giver god mening at tage flere lag af den samme farve, for at få det til at rigtig at lyse igennem. Jeg tænker, at vi tager en tur mere med den cementgrå. Jeg er ikke
helt tilfreds med mængden af farver, der er kommet på indtil videre. Så vi giver den lige en tur mere. Væk med spritten. Det gode ved spritten er, at det kan faktisk trænge helt op i bunden af penslen og være med til at trække noget af det farve ud, der ubærligt sætter sig over tid. Og noget vand at fortynde med. Og i takt med, at der kommer maling på felterne herinde, så kan man vil også kunne se, at malingen ligger så meget pænere, og ikke bare praller af på toppen. Nu er overfladespændingen sådan blevet brudt. Når man nu alligevel sidder og hygger sig med at male på den måde, så hvis man har et tv ved siden af, jamen, så smid en god YouTube-kanal på med noget inspiration. Det kunne jo være, at der var nogle gode idéer. Personligt så kunne jeg for eksempel foreslå Boomer's Diorama. En amerikaner. Han er vel egentlig kanadier, når det kommer til stykket. Som har været i modelbranchen som sådan i mange år. Har lavet modeller og dioramaer til film og teater og alt muligt. Og nu laver han selv en modelbane. Har været i gang i flere år. Lavet som det, man kalder et shelf, et hylde layout. Det kan klart anbefale. Han har sindssygt mange gode tips i forhold til at male til videre. Jeg smider lige et link til den. Der er ved den her oppe i hjørnet, så I selvfølgelig nemt kan hoppe ind på hans kanal. Så tror jeg, hvis det var nok på den farve, så kan det få lov til at tørre, inden vi går videre til næste farve. Så må vi se, hvad det bliver. Jeg tænker umiddelbart en 71-96 US Air Force Light Grey. Lad os se. Tid til at tørre. A few moments later. Nå, nu er det ved at være tørt igen. Og som man kan se, så begynder det faktisk at ligne noget. Der begynder at komme noget farvespil. Det kan vi godt lide. Og de hvide pletter, jamen det kunne jo reelt set bare være saltudtrækninger, så det er slet ikke så skidt. Men nu prøver vi den her 71-96 US Air Force Light Grey. Ryste. Man skal lige huske på, at noget lysere farverne bliver, jo mere kan det være, de slår igennem, så vær lidt opmærksom. Ja, vandet, det bliver bare mere og mere beskidt.
og den kan godt virke rigtig lys, men jeg tænker, det skal nok gå. Den skal bare være godt fortyndet, så er det ikke et problem. Hjælp den lidt på vej med noget vand, så bliver det godt. Ja. Det skal nok blive godt. Så nu er det bare at vente på, at det tørrer. Og så kan vi se, om vi skal give det en tur til, eller om vi skal vælge en anden farve. Og i mellemtiden, så får pelsen lidt sprit. Så vi vender tilbage om lidt. Ja, nu er det hele sådan set tørret godt ind. Faktisk tørret så meget, at det har klistret sig fast til avisen. Men det gør ikke noget, for det er kun på undersiden. Det kommer vi alligevel ikke til at se. Som man kan se, så har vi faktisk en hel del spil i det, og jeg er egentlig rimelig godt tilfreds. Der er selvfølgelig en masse hvide pletter, og dem tænker jeg, de skal nok have lidt mere farve. Og jeg tænker sådan set, at vi måske kaster os ud i noget. Lad os se, vi skal have en noget mørk farve. Og dog. Det kunne jo være, at de her streger, der er, det er... Vi skal have en mørk farve til det. Lad os se, hvad der er i kassen. Jeg tror, jeg kan finde noget godt hernede. Jeg tror, jeg tager en Seagrey. En 71-049 Seagrey. Og så laver vi bare en helt tynd wash af den. Tænker jeg, at den skaber noget mørke. Nej, den skal være tyndere endnu. Giver det den ønskede effekt? Nej, det gør det ikke. Så vi tager noget mørkere og prøver i. En lille smule sort. Jeg synes ikke helt, jeg får den effekt, jeg gerne vil. Det kan faktisk være, at der skal noget. En lille smule mere sort i. Og så har jeg faktisk ved siden af nogle af Vallejo's Environmental Grimes Weathering Effects. Det her, det er en Streaking Grime. Jeg har også en Slimy Grime Dark. Og igen, de skal rystes godt. Så har jeg en helt fin pensel
Den er faktisk så tynd, at kameraet dårligt kan opfange den. Se, det begynder faktisk at ligne noget nu. Nu får man den der moslignende struktur, som man nogle gange ser på beton. Det er forholdsvis nemt der med at gøre. Det er egentlig bare lige sørge for, at der er fugt i. Ja, det lyder måske lidt forkert. At der er fugt i fugen. Jeg synes faktisk, det giver en OK effekt. Og de hvide aflejringer ud over det her, jamen det er jo sådan set bare saltudtrækninger. Så det kan vi godt lide. En 73 823. Streaking Grime, det var 73 824. Slimy Grime Dark 73 822. Og så kan det være til sidst, at vi prøver med noget Moss and Lichen 73 827. Se, når man kommer helt tæt på, som her, så kan man godt se, at det løber. Så er det ikke dumt.
skulle jeg blive træt af det hele, så jeg er ikke tilfreds. Giv det en tur med noget isopropylalkohol, så forsvinder malingen. Og så kan vi starte forfra. Men det tænker jeg ikke, jeg gider. Ikke lige nu i hvert fald. Men jeg havde faktisk også en rust. Det kunne måske være, at vi kunne få noget sjovt af det. Den er meget hissig i farven. Men jeg tænker, når først den bliver fortyndet op, så det kunne godt være, at den kunne blive noget. Ja, måske. Fordi mange gange, så er der jo noget jern inde i sådan en gang beton. Så der kan jo også sagtens være noget rust. Hvor der er vand, der er jo typisk rust. I hvert fald når vi snakker om jern. Bruger simpelthen penslen til at tørre rusten af. Så selvom der er lidt for meget på, så kan vi faktisk bruge det til at fjerne overskydende væske. Og på den måde meget bedre at styre, hvor meget farve der reelt set kommer, og hvordan den får lov til at bevæge sig. Man skal også vide, hvornår man skal stoppe. Og jeg tænker, at så slemt er rustkæderne heller ikke endnu. Lad os få den sidste farve på, som jeg har tænkt. Nemlig Moss and Lichen. Det er et rigtig godt eksempel på, at der faktisk kommer en hel del pigment i bøtterne. Og det er derfor vigtigt, at man ryster godt og grundigt. Jeg har selv tænkt på at få fat i det der man kalder en Vortex maleblander. De skulle være super gode til at ryste maling på. Men jeg har ikke fået investeret i en endnu. Så nu gør jeg ikke mere ved den her side. Nu skal det lige have lov til at tørre, og så det er tørret helt ind, så kan jeg lige give det en tur med en klar lak, mat lak,
Og så skal jeg jo lige huske, at jeg har jo faktisk kanten heroppe. Og bagsiden. Så det bliver næste opgave. Men indtil videre, så skal forsiden lige have lov til at tørre. Så må vi se, hvad det bliver til. Forsiden, den er tør, og jeg har ikke givet den nogen lak endnu. Jeg kan lige så godt vente til sidst på det. Men nu er der bagsiden, og så er der toppen, der skal have en tur. Og vi kender jo sådan set processen. Rinse and repeat, som man siger. Det er den samme proces, vi har gået igennem flere gange. Vand. Godt med vand på. Og jeg behøver jo ikke at tage så langt ned. Bare lige det øverste. De øverste par centimeter, det er rigeligt. Og nu er det bare tørretid, og når det er tørret op, jamen så skal det have en tur med noget klar lak. Og jeg bruger sådan en topcoat flat matte fra et eller andet japansk firma, og nej, jeg kan ikke udtale navnet. Så lad det tørre, og så lad os se, hvordan det kommer til at se ud. Så har det hele fået lov til at tørre lidt, og den har fået en gang lak. Generelt, så synes jeg faktisk, at resultatet er egentlig blevet helt ok. Og det er helt tydeligt, at i det område her, der er noget problemer med fugt. Og det er der vist også nede i den her ende. Og på bagsiden, der har toppen også fået en gang maling og en gang fugt. Der er en gang lak. Det ser sådan set også helt fint ud. Som man kan se, så har jeg tegnet en streg heroppe i toppen. Og det er fordi, nu skal vi jo så set have den limet fast til anlægget. Og der er det en god idé ikke at lime direkte på malingen, men derimod lime direkte på plasten. Så jeg har tegnet på undersiden af helixen, holdt den op mod, og så simpelthen tegnet undersiden. Og så
vil jeg så lige slibe bare lige en lille smule heroppe af. I omegnen af en halv centimeter, fordi så får jeg slået mig ned igennem det værste af malingen og lakken. Og så passer det faktisk med tykkelsen på helixen. Sådan der. Og jeg limer det med en gang sekundlim, så lad os gå over og få det limet på. Så er vi tilbage. Og jeg bruger noget ganske almindelig sekundlim. Sørg for, at det er en OK kvalitet. Og også hernede på bunden, der giver jeg den også lige en tur. Så er det jo så vigtigt at holde den fast ind imod, så det klamper på til at holde. Vi skal have en mere her i midten. Og så skal det bare have lov til at tørre, og så er det ellers færdigt. A few moments later. Limen har nu fået lov til at tørre, så lad os prøve at se, hvordan det så endelig ser ud. Når de kan klamper kommer af. Jo, den sidder som en fint. Og så skal vi jo bare stille roligt i gang med noget her foran, men det bliver på et andet tidspunkt. Jeg håber, videoen har kunnet bruges til noget, og har givet dig en masse god inspiration til at bygge en støttemur til en helix, eller et andet sted på modelbanen. Det har i hvert fald været sjovt at lave, og har givet mig blod på tanden på at lave den næste støttemur. For jeg har faktisk en helix mere, som vi kan se herover, og der trænger også til at komme en støttemur på hernede i bunden. Den bliver ikke magen til, men det bliver en anden model. Og lad os se, hvordan det kommer til at se ud. I mellemtiden, så like and subscribe. Husk at abonnere på kanalen og give den et like. Det kan vi godt lide, og det kan YouTube også godt lide. Og besøg os eventuelt på Facebook, hvor du kan finde os på De Store Holmske Baner. Så indtil næste gang, vi ses.